Vi har bevæget os over i den bløde sofa, fordi nu skal vi tale om noget, som rigtig mange danskere gør, nemlig netdater. Og spørgsmålet er, hvordan gør man det på den gode måde, hvis man kaster sig ud i det? Er det en god idé? Hvordan skriver man den gode profiltekst osv. osv. osv.? Det skal du svare på. Lasse Bauer, godmorgen og velkommen. Du er vores faste parforholdsekspert. Nemlig. Og jeg synes bare, vi skal springe ud i det. Vi har en læser, der har skrevet et brev til os, og vi har forkortet det en lille smule. Men det lyder således, Lasse. Mm-hmm. Jeg har haft en datingprofil i 6 måneder og været på 10 dates. Det gennemgående problem var, at de slet ikke lignede sig selv, da jeg mødte dem. Og nogle af dem var kun ude på én ting. Det er nok sex. Kaffe. Jeg synes, det er svært at finde en seriøs kæreste, og har nok opgivet at finde en kæreste via netdating. Hvordan gennemskuer man, hvad det er, de egentlig søger? Det var det. Ja, der er jo to ting i det. Det ene, det er at blive rigtig skarp på at lytte godt efter, når man er på netdating. Altså simpelthen spørg ind, lytte godt efter, og også læse det, der står mellem linjerne. Og der er jo rigtig mange mennesker, der skriver en profil, der simpelthen bare ikke passer overhovedet. Og den anden ting, det er også at ikke være desperat. En stor grund til, at vi går galt i byen, når vi netdater, og for den sags skyld også dater i det virkelige liv, det er, at vi er meget desperat efter at finde en kæreste. Og jo mere desperate vi er efter det, jo mere lytter vi ikke til faresignalerne. Og så ender det pludselig med, at vi hopper på limpinden og tror på hvad som helst. Men lige inden vi så dykker ned i det her med, om det egentlig er en god idé at kaste os ud i netdating, så lad os lige tage den anden del af det her med, hvordan gennemskuer man, hvad folk egentlig vil? Fordi det er jo det, hun spørger om, fordi når hun så møder dem, ja, så er de ofte kun ude på én ting. Altså, ja. Det er i hvert fald ikke at være kæreste med hende. Nej. Hvordan finder man ud af, om det her er seriøst? Jamen, en af de ting, vi er rigtig dårlige til, det er, at vi er meget konfliktsky ofte. At vi tør simpelthen ikke spørge folk direkte, så hvad vil du? Så vi håber på og gætter på, og at det kommer nok på et tidspunkt. Det tager vi lige, når vi mødes. I stedet for at sige direkte, så er der nogle ting, der ikke helt hænger sammen i det, du siger til mig. Kan du ikke lige prøve at forklare mig det? Altså folk, der ikke har noget at skjule, skjuler ikke noget. Og vær skarp på det. Altså det vil sige, når man sidder der og skriver om en eller anden, så skal man begynde at blive konfrontatorisk, der hedder, ja, typisk set, har du lyst til at være kæreste med mig, eller vil du kun knalde? Jamen, i princippet kan du godt sige det, og det kan du blandt andet gøre i din egen profil og sige, det jeg leder efter er X, Y, Z, så folk ikke går skævt i byen med dig i det mindste. Men hvis du begynder at mærke nogle signaler, der er forkerte i forhold til, hvad du vil, jamen så spørg ind. Det er en af de største dræbere for de her ting, hvor folk går skævt. Det er i virkeligheden, at de ikke tør stille de rigtige spørgsmål. Du var lidt inde på det i starten, Lasse, omkring det her. Det lyder jo som om, det er et selvbedrag, der også kan gå i gang. Oh ja. Hvad er det, du mener med det? Jamen, altså, hvis man vil noget for meget, så kommer man til at fuck det op, for at sige det populært. Så hvis man er helt desperat efter at finde en type, som ligner George Clooney, for nu at sige det, og George Clooney pludselig dukker op og leder efter en fra Randers, for eksempel, så sidder man der og siger, det var sørme heldigt, jeg er der på her. Og der vil alle andre jo sidde og sige, hallo, er du helt væk fra vinduet? Men hvis du er vild efter en bestemt type, eller så meget gerne vil en kæreste, så er der stor risiko for, at du tror på de her løgne. Findes du? Er der ikke noget med, du får Randers? Jamen, jeg tror da siger også... Siger mig ikke noget? Ja, nej. Jeg tænker bare, om George Clooney var Randers. Jo, jeg ved godt, han refererer til mig. Det var Lasse, spørgsmålet er så, nu nævner du det her med selvbedrag, og det her med at ville det for meget. Altså spørgsmålet er, vil man det for meget, når man netdater efter din mening? Altså, er det måden at finde en kæreste på? Ja, det kan sagtens være måden at finde en kæreste på. Det kan være en måde at finde en fantastisk kæreste på oven i købet. For mange mennesker er det jo glimrende medie, fordi nogen er jo måske ikke så dygtige socialt lige til at starte med, og har det måske ikke godt med at gå ud, eller har ikke tid til at gå ud. Så på den måde er det rigtig fantastisk at finde en date på nettet. Jeg tror bare, at man skal se det som en del af et mix. Altså at det, at netdate er én måde at date på, nede hos grønhandleren er en mulighed, i byen er en anden mulighed, på arbejdet, i klubben, sport, whatever, så se det som en del af et større mix, i stedet for, at det er den eneste mulighed at date. Hvis man er på den her date, og han ikke ligner George Clooney, men derimod ligner en klippegrævling, når man kommer frem, sætter man sig så alligevel ned og prøver at lytte til manden, eller skal man bare gå fra det hele med sammen? Jamen, det er jo... Og, altså, der er jo nogen, der mener, at høflighed er meget væsentligt, og så sidder man der et par timer og spilder sin tid. Hvis det er, at man har en aftale om at man tror på, at en person er sådan og sådan, fordi vedkommende har solgt sig selv på den her måde, så er det da fair nok at sige i virkeligheden, nej tak, det har jeg ikke tænkt mig at spille min tid på. Jeg tror, der er rigtig mange derude, der har falske profiler, eller sådan har 10 år gamle billeder, eller lige har photoshoppet lidt for meget, fordi de tænker, når nu vi mødes i virkeligheden,
så går det nok. Ja, så finder du, hvem jeg i virkeligheden er, og så skal han nok. Ja. Ja. Der er rigtig mange, der har skrevet i forbindelse med det her emne, både på vores mail og på vores Facebook. For eksempel så er der Maria Laursen, som skriver, jeg har mødt min forlovede for snart 12 år siden på nettet, og vi har nu 2 dejlige børn. Mm. Og det er jo selvfølgelig meget dejligt. Der er også Michelle, der har kæreste i 5 år, og det hele er skønt. Men så er der en her, som har datet rigtig, rigtig længe. Men hendes problem er, at det ikke er de rigtige, der henvender sig, hvis der overhovedet er nogen, der henvender sig. Fordi der er jo rigtig mange, som du også siger, der udgiver sig for at være noget andet osv. Og hendes spørgsmål er bare, kort og godt, mit spørgsmål er også en konstatering, hvordan generelt dating fungerer i grove træk. Altså, hvad gør jeg galt i forhold til at gøre min profil interessant? Hvordan laver man den rigtige profil? Jamen, jeg vil sige, i hvert fald, der er nogle don'ts, altså nogle ting, du ikke skal gøre. Og hvis du gerne vil stå ud, så sørg for at fortælle noget om dig selv, noget du er lidenskabelig omkring, men og ikke den gode gamle med at bruge floskler som, jeg kan godt lide lange gåture og et glas rødvin. Og biograf. Og en tur i biografen. Altså, eller, hvad laver jeg egentlig herinde? Jeg burde slet ikke være præcis, her. Den gode gamle med at nærmest diskvalificere sig selv og sige, jeg ved ikke, hvad jeg laver her, hvordan landede jeg her? Men nu er jeg her. Ja, og lad os så se, om der er nogen, der kunne lide mig. Det er lidt ligesom, når den lille barn går hen til klasselæreren og siger, se den her tegning, er den ikke grim? Præcis, og så skal læreren sige, nej, den er da flot, lille Rasmus. Ja. Så lad være med det. Fortæl noget, der er karakteristisk omkring dig selv. Måske ikke, hvad du laver, men hvad du kan lide i livet, og hvad du er lidenskabelig omkring, i stedet for alle de her floster. Og det er lidt det samme som at sige, jamen, jeg kan godt lide at trække vejret og spise noget mad en gang imellem. Og hold da helt fest. Men så lad os lige vende et par andre ting i forhold til det der med profilen og netdating. Der er først og fremmest, der er der billedet, og så er der så hvilket altså datingmedie, man skal vælge. Ikke? Altså, lad os starte med billedet, fordi det er jo, det er jo bare det, vi oftest først ser. Ja. Hvad skal man gøre med det? Jamen det sjove er, at der er lavet nogle undersøgelser omkring, hvad der virker rent billedmæssigt, og hvad der ikke virker. Og til mangens overraskelse måske, så virker de her såkaldte MySpace-billeder, det vil sige de her telefonbilleder, der er taget sådan lidt oppefra, måske på et badeværelse eller noget af den stil, de virker faktisk rigtig godt. Hvorfor tror du det? Jamen, måske fordi de virker autentiske og ikke er så polerede og fotografagtige. Så de virker rigtig godt. For kvinders vedkommende virker det også rigtig godt at tage et billede i sengen. Gud døme. Når nu er vi inde på det, og det kan godt være, at det har noget at gøre med at sælge sig selv. Det er ikke et vulgært billede, bare noget med hud, eller hvad? Ja, faktisk. Og for mænds vedkommende, så handler det meget om at vise noget, at man laver noget, der er interessant. Det vil sige, at man har en eller anden form for interessant fritidsbeskæftigelse. Og man behøver ikke være jægersoldat eller i faldskærmstropperne eller sådan noget. Altså vil det sige, hvis jeg for eksempel, jeg kan rigtig godt lide at lave mad, skal jeg så stå derhjemme i kødgrøderne og hakke løg og tyde ud? Det er i hvert fald bedre, end at have en af de her, jeg har fået taget billede med hos fotografen. Mm. Og en anden interessant ting er også, at for mænds vedkommende, når de tager billeder, at kigge uden øjenkontakt, at sige væk fra kameraet og ikke smile, virker faktisk bedre, end at sidde og storsmile direkte ind i linsen. Og for kvinders vedkommende er det lige omvendt. Så hvis kvinder virker lidt flirtende og kigger direkte i kameraet, så får de, viser undersøgelser, flere kontakter på den måde. Vi er så nemme, vi mænd. Ja. Ved du hvad, det tror jeg også, I er. Og med den vil jeg lige sige, hvad med sådan noget som sikkerhed? Hvis vi lige runder det, hvis man skal på et date, der bliver sagt, skal vi mødes ude i skoven? Ja, det lyder som en rigtig god idé. Det skal man da. Ej, nok mest nej. Jeg vil næsten sige, det er et spørgsmål om at have hjernen med sig her. Ja. Og naturligvis ikke give telefonnummer ud for tidligt, og ikke fortælle for meget om, hvor man bor henne osv. Lære personen nogenlunde at kende, så godt man nu kan. Og den sidste ting, jeg lige vil sige omkring det med sikkerheden, som også har noget med kommunikation at gøre, det er, kommunikation mellem mennesker, der er det kun 7%, der har med ord at gøre. Resten har med kropssprog, øjenkontakt og betoning at gøre. Så vær klar på én ting. Når du netdater, så er det altså 93% af den kommunikation, du normalt har med et menneske, der mangler. Og derfor så skal man jo på et eller andet tidspunkt møde hinanden, men inden der er det rigtige sted at lægge den her profil op. Her til sidst, Lasse, hvilke medier skal man vælge, når nu man skal kaste sig over det her, hvis man ikke er der i forvejen? Jamen altså, hvis du er til at finde en langsigtet kæreste, så er det nok en dårlig idé at gå på skor.dk for eksempel. Og omvendt, hvis du leder efter en flirt eller en friend with benefits, eller hvad det nu måtte være, så er det måske en rigtig god idé at gå derhen. Fordi skor.dk er sådan et sted, som jeg tror, det hedder dating med knald på, og det kan man så lægge i, hvad man vil, ikke? Ja, det passer nok meget. Ja. Og så er der andre steder, hvor man kan sige mere generelt dating, som dating.dk, eller man går på elite daters, eller hvad det måtte være, hvor folk er mere måske travle mennesker, der har en karriere bag sig, de bruger meget tid på, og leder efter nogle ligesindede den vej rundt. Så find et sted, der passer til dine præferencer. Ved du hvad, det var nogle gode råd. Så er det bare i gang med tastaturet, eller så kan man altså opgradere sine kompetencer, hvis man allerede er i gang. Lasse, tak for de gode råd. Ja, tak.